Hej og velkommen til 2G1A Tutorials. Mit navn er Asker, og jeg er for nylig kommet hjem fra ferie. Dog vil jeg da lige sige, at jeg tager dig afsted igen her til på søndag. Men jeg har lige en lille ferie-vlog derfra. I skal dog lige vide, at jeg har lavet den her, mens jeg var på ferie. Og det betyder, at jeg har taget nogle billeder og optaget nogle videoer en gang imellem, da jeg var på ferie. Så det skal ikke forstås som en, hvad kan man sige, hvis I forstår, en film til ferien rigtigt. Altså, jeg har bare taget nogle billeder fra ferien og delt med jer, hvis I forstår. Jeg har ligesom tænkt mig at vise nogle af de her billeder og så fortælle over dem. Men lad os komme i gang. Nå, lad mig fortælle. Så den første dag, det var fredag. Og fredag, der tog vi afsted med flyet cirka klokken 11 til Dublin Lufthavn, som er hovedstaden i Irland. Irland i sig selv er næsten dobbelt så stort som Danmark. Landet rummer 4,5 millioner indbyggere, og nogle af de store serier som Game of Thrones og Vikings, som jeg selv er en stor fan af, er faktisk blevet optaget der. Den form for ferie vi var på, det var det man kalder en vandreferie, hvilket betyder, at man skal gå en masse ude i naturen, og når jeg ser tilbage på det, så vil jeg helt klart sige, at det er sådan en form for tur, man skal tage på, når man skal til Irland. For det har noget rigtig smuk natur, man ikke kan komme hen til, hvis man blot kører bil. Så ja. Vi havde selvfølgelig også vores udstyr i orden, og jeg kan lige så godt sige det. Man kan ikke tage på vandreferie i gummisko. Man skal altså have ordentligt udstyr, ligesom vi havde, med vandresko, vandretøj og det hele. For ellers så kommer man bare ikke så langt. Det er simpelthen så hårdt, hvis du ikke har det ordentlige udstyr i orden. Efter at vi var landet i lufthavnen, så gik vi lige forbi en af restauranterne, der var i lufthavnen, og der fik vi også noget mad. Jeg fik en form for gryderet, mener jeg. Det var en gryderet, der bestod af lam, og lammekød, det er en form for kød, du kan få stort set alle steder i Irland. Det er noget, man kan finde på mange restauranter. De har så også utrolig mange får i Irland. Altså alle fårene, man ser, det er simpelthen slagtefår. Og ikke til ulden. Og grunden til, at man ikke bruger dem til begge ting, det er, at deres kvalitet af uld er lidt dårligere, når man, altså hvis det er slagte får. Så ja. Da der var 3 timers kørsel til Dingle, som er det sted, vi ligesom skulle opholde os på, den lille halvø, som Dingle er, så overnatter vi først på et hotel i Dublin. Når man kører og går rundt i Irland, så ser man mange gotisk inspirerede bygninger på blandt andet deres kirker har denne stilart. Når man skal have noget at spise i Irland, så foregår det ofte på det, man kalder en pub. Og en pub er cirka det, du vil kalde en café eller en bar i Danmark. Det er et sted, der primært er til for, at man kan drikke og hygge sig sammen med de andre irer, mens der bliver spillet live musik. Traditionel live musik, for at være helt præcis. Men det er også et sted, hvor man kan spise mad, som man vil gøre på en café. Og det var selvfølgelig det, vi gjorde. Efter vi har spist morgenmad på hotellet, pakkede vi vores ting og kørte ned til Dingle, som er den halvø, vi skulle være på. Da vi kørte, bemærkede vi straks, at landskabet var meget anderledes fra hvad man ville se i Danmark. Der var nemlig bjerge, og de blev, ja, man kan godt sige, nærmest højere og højere, jo mere vi kørte. På Dingle Halvøen, som vi ligesom befandt os på igen, der var det højeste bjerg Mount Brandon, som er Irlands 8. højeste bjerg, og det var meningen, vi skulle bestige det, og det kommer vi da også til senere hen. Jeg vil dog sige, at den her video kan ikke beskrive, hvordan det var i Irland, fordi selv måden, at kameraet tager billeder på, det viser simpelthen ikke, hvor store tingene er i virkeligheden. Altså, tingene var meget... føles meget større i virkeligheden, end hvad en YouTube-video kan gøre. Så hvis I skal opleve det til den fulde potentiale, så tag til Irland. Inden vi nåede til det hus, vi skulle overnatte i resten af dagene, så tog vi lige forbi Tralee, som også er en by hernede ved den her halvø. Der var et museum, som udstillede middelalderting for Irland, altså hvordan det var at leve i Irland i middelalderen, sammen med nogle bygninger, som I kan se billederne af lige her. Og det viste ligesom, hvordan det var at leve dengang. Hvad jeg lærte, det var blandt andet, at de hvide vægge, man ser,
på middelalderbygningerne faktisk var lavet af ler. Det var jeg ikke klar over før, men det var de, og de var selvfølgelig også lavet af træ og andet. Da jeg gik rundt på dette indendørs museum, der kunne jeg godt bemærke, at det ikke var alle, der havde det lige godt. Altså, var du for eksempel en lærling hos en købmand, så kunne det godt være, at du ville sove under disken for ly. Så det var ikke alle, der havde lige meget, kan man sige. Ja, det er jo noget, man kan bide mærke i, når nu man sidder og bygger Minecraft Medieval Houses og den slags. Bare tip. Så vi er ankommet til huset. Ser nogenlunde sådan her ud, og meget fedt nok, så har vi, hey Jeppe. Så har vi heroppe bagved et view ud over bjergene. Lige ved, når det regner, og det er tåget, så vi kan ikke se noget surt. Men her skulle der gerne være nogle høje bjerge, vi kunne se dem lidt, da vi kørte her. Så det får I nok mere at se, når vi går ud og vandre. Køkken her. Jeg tror, jeg har fundet mit værelse herinde, og lige til info, så er klokken, det kan I se her på skærmen, der står, hvad klokken er, lige kort. Så har jeg en anelse om, hvornår vi lige sikkert er landet her i Irland. Og hvis ikke vi er i forvejen, så er Irland et meget regnende land. Så forvent nok, at i de følgende dage, de følgende klip fra den her lille vlog, kommer til at være fuld af regn. Så det glæder jeg mig, eller glæder mig ikke til. Det er ligesom det. Nu er det begyndt at klare lidt op, så man kan bare se bjergene nu. Det er ret sejt. Det er selvfølgelig kun the tip of the iceberg. Senere i den her video, der kommer vi til at være op på en af de bjerge. Faktisk det 9. højeste bjerg på øen. Og en oplevelse, det er, jeg tror det er 900 meter højt. Det er altså rimelig hæftigt, og jeg glæder mig til at se udsigten derfra. Men nu skal vi lige på en kort tur. Jeg kan lige huske, hvor vi skulle hen, men I don't know. Det bliver spændende, I guess. Her er et lille view af vores hus i regnvejr. Fedt. Awesome. Vandfald. Så fedt nu. Ja, altså, vi skal jo bare... lige så vi forbi det hegn, så går vi jo fedt. Det her, de optager Lord of the Rings, du. Så kommer der en tur og langer på rummet. Nå, men altså... Får derovre. Ja, der kører vi. Altså, hvis I nogensinde har spillet Skyrim, ikke? Og så er det altså ret tæt på sådan at være den the real thing. Ja. Det er sådan vejene ser ud i Irland. All the way. This is it. Det her, det er jorden. Og det her, det er husene. Det er dem. Jeg ville ønske, at jeg kunne lave det her i World Painter. Ja. Det er altså extraterrestrial. I don't know. Jeg ved ikke, hvordan man siger det. En grotte her. Gud, hvor dyb den er. Gud, hvor dyb den er. Der er bare ikke en læge. Jeg kan ikke rigtig se det. Udødelighedens kilde. Passer det? Måske. Nå. Ja, jeg synes allerede, du ser 20 år yngre ud. Du er en baby. Det smager finere. Det opgik vi. Men det var kun en smagsprøve på, hvad der kommer til at ske. Søndag der vandrede vi en 14 km lang tur nede ved Dunquin, ved bunden af Mount Eagle. Det var en lang tur, men det var også en utrolig flot tur. Før jeg begynder at tro, at jeg er hund, så vil jeg bare lige sige, at det her var nogle hunde, vi fandt, der gik rundt ved vores hus. Jeg er selv hundallergi, og derfor har vi ikke hund, så I skal ikke tro, det er vores. Kan du se, om det er en han eller hund? Det er begge to hunder. Okay, så kan man jo sige, at du er omringet af bitches. Nå, hvordan, hvordan er det så at være i Irland? Sejt. Så har jeg min vandtank fyldt op med 1 liter vand i. Det skal jeg gå rundt og bære på. Og så har man sådan en tank her, så man kan, hvis du trykker den her ud, så kan du suge den her, og så får du bare noget. Det er ret, føles ret mærkeligt, fordi der er ikke altid en hul i her. Rigtig hvad man kan se. Men skal jeg gå rundt og bære på, og så kan jeg drikke, når jeg bliver tørstig.
For at komme hen til Dunkin', så tog vi en tur gennem Connor Pass, som er en af de højeste sådan steder, man kan køre i Irland. Den har en højde på ca. 400 meter, og vi havde udsigt til en masse flotte bjerge. Heriblandt Mount Brandon, som I ser lige foran jer. Og heroppe, ikke? Bjerge. Altså, det er sgu ligesom i filmene. Nu var vi nået til Dunquin, og I kan nu her se Atlanten og havet derude. Det er altså ret fedt. Må man sige. Tjek lige ud. Igen, meget fedt i virkeligheden. Der er nogen der har graffiti-malet de her får. Sejt. Se. Lidt op i, det her. Det her, det er et irsk hus. Det er nemlig en ruin. Nej, det er lavet sten, så... Panorama. Og ude af havet. Når man går her i Irland, så skal man være bevidst om, hvorhen man går. Fordi man kan godt fare vild, når der kommer tog. Og så er det ikke sjovt at være fanget op i et bjerg. Og det her, det er jo kun the tip of the iceberg, som man siger. Altså, når man skal op på et højt bjerg, ikke? Så er det noget af en tur. Hvad er det, du har fundet, Jeppe? Jeg ved ikke. Måske noget. Der er en gravsten her. Måske en gravsten. En sten, hvor du står nede på. Ja, det er i hvert fald ikke et specielt hyggeligt sted at have det her, når man skal op på et bjerg. Du skal være der. Det I ser lige fremme, det er Mount Eagle. Skal vi passe på, der er lort over det hele. Poop. Der er sådan en mærkelig formation herover af sten. Jeg prøver at overveje det. Folk har sat sten der. Sten overalt. Amazing. Vi har fundet også en dejlig bænk og et dejligt bord. Jeg ved, hvor den her fåreknogle har siddet hen på det her får. På låret. Det er en lårknogle. Ej, jeg synes nu, at den ser lidt mystisk ud. Halløj. Nå, jeg vil gerne have et interview. Hvordan er det at være får her på Irland? Hvordan er det at være på Irland? Det kommer på YouTube, det der. Det kommer på YouTube, det der. Jeg har lyst til at lave en separat video af det, og så se, hvor mange millioner visninger den får. Jeg ved ikke, om det kan ses, men der er altså en udsigt, som er rigtig god. Obviously, det kan I godt se. Men I kan sådan helt vildt fjern, er der bare sådan skygger af bjerge. Det er sådan helt filmagtigt. Det er Minecraft hus. Det er faktisk noget, man kan lave med Minecraft, det er ret sejt. Se det over vandet. Det er sådan en lille kopstofhus her. Jeg kunne kigge på det her i timevis. Det er mit lille rige. Dit rige? Ja. Du kunne hellere være der, altså. Tak, det er rigtigt. Jeg tror, jeg laver det til et soundtrack, som kører i baggrunden af min video. I am so fucking stoned. What am I even doing here? Sheep. Altså det her landskab, ikke? Hvis nogen kunne finde ud af at lave det her i World Painter, så ville jeg blive så glad. Det kan være, at jeg selv skulle prøve. Jeg kunne selvfølgelig tage height mappet fra Irland. Nå, men I kan lige få de her billeder at kigge på.
Meget dejligt. Lige for at putte en geografisk anmærkning på her, hvor vi er, så vil jeg lige sige, at til venstre kan man se Blasket Island. Det er ligesom, ja, det kan give en lille aser, hvor vi faktisk befinder os henne. Mågen er mere eller mindre irrelevant, I skal ikke tænke på det. Til jer, som bruger World Painter og World Machine, så har vi her en lille fremstilling af bjergene og hvordan de ser ud. Det kan måske hjælpe til at få en lille opfattelse af, hvordan irsk landskab ser ud, og måske også, hvordan man selv... Måske en lille inspiration til en bane, man kunne lave eventuelt. På fjerde dagen, der tog vi op til Anaskal Lake for at gå. Og der var selvfølgelig også en masse flot landskab. Og se en gang, der er sgu også bjerg her. Tror det eller ej. Double selfie. Had selfies. Jeg kan sige så meget, som da vi gik den her tur, der fik jeg en masse inspiration til ting, man kunne lave i World Painter. Som altså cinematics og den slags. Super fedt. Would you look at that? Would you look at that? APL hele vejen rundt, 360 degree. Hele vejen ud til søen. Vi har med en sat ned i form, der nede af udsigten. Så er der sgu vandfald nu. Ja, når man først tror, man er kommet op, så der man finder ud af, at der er endnu et bjerg. Fedest. Men prøv lige at tjekke det ud, altså. Jeg er ikke engang sikker på, at du kan lave det i World Painter, desværre. Men jeg vil prøve på et tidspunkt. Men først må jeg lige gå op af det her vandhelvede. Der er vand over det hele. Græsset, der hvor du tror, der ikke er græs, eller vand og græs. Eller græs, der er vand. Lidt taget selfies. Her har vi sgu en dal. Wow. Der er god udsigt herfra. Og endnu en gang synes jeg lige, I skal forkæles med nogle bedre fra turen. Normalt tager jeg ikke billeder af mad, men dette er en typisk ret, du vil få, hvis du bestilte noget med lam på en pub i Irland. Dag 5, det var en afslapningsdag, hvor at på grund af vejret, at vi ikke kunne tage op til Mount Brandon, selvom det var det, der var planen, at vi skulle gøre den dag. Så der er ikke så meget spændende indhold for den her dag, desværre. Vi har ikke rigtig nogen vandrebilleder fra denne tur, fordi vi var egentlig bare inde i Dingle-byen og... være der og se, hvordan det var. Man kunne godt mærke, at der var lidt mere turistet end de andre steder, vi var. Der var lidt flere mennesker.
Ja, det er en utrolig udsigt ud over dinglen. Udsigten fra dinglen, vil jeg mærke. Det er så meget flot herovre. Vi kan se nogle slotte. Eller ikke slot. Og i hvert fald bare nogle store hus. Så er der sådan en udsigt ud over. Og selve byen er også rimelig flot. Med udsigt over det hele. I kan lige få et par ekstra billeder her af Dingle-byen, som selvfølgelig også er taget her. Jeg har ikke rigtig så meget film herfra, og derfor så må vi bare køre den ind med billeder i stedet. Så her ser vi blandt andet nogle meget typiske irske huse, fordi i Irland der har man det med at bruge nogle meget sjove farver på sine huse, i modsætning til Danmark, som kan være en lille smule mere kedeligt nogle gange. Og ja, vi havde også et lille mindre problem, for vi havde nemlig kommet til at lade lyset stå tændt på vores lånte bil her i Irland. Så da vi kom tilbage fra at have været på pop og set lidt af byen, så var der ikke noget strøm på bilen, og så kunne vi ikke starte den. Men så i stedet så fik vi hjælp af en sød IR til at, ja, vi fik gang i bilen igen, og vi kunne køre videre, takket være ham. I kan faktisk se bilen her i baggrunden, hans, den er monteret til vores her. Jeg kender ikke lige de tekniske begreber for den slags. Det blev dag nummer 6, altså onsdag, og vi var klar til at tage op til Mount Brandon. I ser her vores madpakke, vi har med til turen op og ned af det 950 meter høje bjerg. Og vi fik også besøg af nogle katte, eller en kat, som også lige var forbi at sige hej. Der var en del dyr rundt omkring. Jeg ved ikke, om det var de indfødtes, eller om det var nogen, som folk har taget med. Det ved jeg ikke helt endnu, men de var i hvert fald ikke vilde. Så meget ved jeg. Hvem har vi der? Det er sgu da Jeppe der Pussy Magnet. Så skal lige passe med den han, ikke? Så er det lidt sjovt. Det er det sikkert. Jeg har tænkt mig at fylde hele kameraet op med kattevideoer. Ej. Så. Til at bestige Mount Brandon deroppe af. Det her er gyserporten. Se hvor langt kan du have fået op. Se. Ja. Prøv at se bilen. Dernede. Ja. Jeg er meget godt i de der bjerge derovre. Det er noget rigtig tegn til at bjerge. Imens det er bedre at køre, så vil jeg gerne fortælle lidt om turen, fordi det er ikke noget, som jeg tror, jeg fik ordentligt med på filmen. Men det var ligesom en tur meget længere end 950 meter. Altså det er ikke bare 1 meter op. Altså man skulle, det var en meget længere tur. Jeg tror, vi gik 16 km op og ned for at bestige. Det var ikke, det var ikke bare en tur op og ned. Man skal ligesom forbi en masse ting. Og altså der var selvfølgelig noget sti langt hen ad vejen, men når man kom højt nok op, så måtte man gå på nogle klipper og sådan noget. Jeg slog mig faktisk en lille smule, men det er ikke noget, som er særligt slemt. Jeg overlevede, kan man sige. Vi tog en masse hvil undervejs, hvor vi fik os noget at spise. Og det her er meget vigtigt, når man kravler op, at man har energi, fordi det kan godt tage lidt hårdt på en. Men rent faktisk så, jeg vil ikke sige, at det har været den hårdeste tur at kravle op ad bjerget, fordi man har lidt motivation til at gå op. Samtidig med, at når man har nogle gode vandresko, så er det ikke lige så hårdt som ja, det ved jeg ikke, at tage en løbetur i gummisko. Altså, det er lidt sådan, jeg sammenligner det med. Men ja. Det er toppen. Der er ikke så langt. Og det var der så. Selvom det måske det ikke så ud, som om der var særlig langt op, så kunne man alligevel fortsætte, og så ville der stadig være mere og mere, der bare har kravlet op af. Det ser måske ikke så slemt ud, når man kigger sådan op af et bjerg. Indtil man går på det, så er det meget hårdere end hvad det ser ud til. Wow. Panorama her. Lad os se. Mount Brandon Wi-Fi. Fedt. Nej. Der er sgu ikke noget, der hedder internet op på et bjerg. Hvad tænker I på? Det er kun i byerne, man har internet. Vi er langt væk fra internet. David,
Rigtig første. Godt, Jeppe. Så ned igen. En ting, jeg kommer til at tænke på, det er, hvor besværligt det må have været at få de her slagtefår med ned og få slagtet dem, fordi de går nemlig op i de her klipper, og nogle gange er det altså rimelig stejl, og det er rimelig langt væk fra noget, der hedder en forstal, eller whatever, I know, jeg ved ikke, hvad du kalder det. Holy moly. Der var skyerne også. Og stadig noget vej nu. Selvom jeg tror, at det er vores bil der dernede et sted. Ja, jeg har overhovedet ikke se det. Vi nærmer os toppen af Mount Brandon, som I ser på de her billeder. Og jeg synes, vi var rimelig heldige med vejret, fordi det var på intet tidspunkt for tåget eller noget som helst til at gå op og kigge. Men det var i hvert fald noget af et syn oppefra. Og ja, jeg tror, at 2 Gamers 1 Account og 2G1A Tutorials er de første YouTubere til at nå et dette bjerg, Mount Brandon, 950 meter over jorden. Og måske, tror du det, Emma? Tror du det her, det er det højeste bjerg, som nogen dansk YouTuber har bestiget? Nej. Det er et godt spørgsmål. Hvis I har bestiget et højere bjerg og har videofootage af det på YouTube, så send det, og så vil jeg kigge på det. Så det jeg kort prøver at sige, det er, at hvis I er YouTuber og uploader sådan regelmæssigt, faktisk har det som en hobby og ikke bare som et fotoalbum, så kunne jeg meget godt tænke mig, hvis I skriver en kommentar om det højeste bjerg, I har bestiget, hvor mange meter og hvad det eventuelt hedder. Fordi så kan vi jo se, om det virkelig passer, at jeg måske er den danske YouTuber, der har været op på det højeste bjerg. Jeg kender ikke lige nogen i mine tanker, som har været op højere sted, så ja, det kan måske være. Det ville være ret blæret i hvert fald. Jeg laver ikke altid selfies, men når jeg gør, så når jeg bestiger et bjerg på 1 km. Ja. Jeg tror, jeg kan se nogen dernede, men jeg er ikke sikker. Så venter på mobil, gemmer mit billede. Jeg tror, det er et billede herude. Så det var turen op på Mount Brandon. Resten af dagen, det gik egentlig bare på at gå ned. Det tog ikke så lang tid, så det tog hele dagen. Men vi lavede egentlig ikke rigtig noget, fra hvad jeg kan huske, som var mindesværdigt. Vi lavede ikke noget, som var så interessant alligevel. Vi spiste på en pop selvfølgelig. Men det var ligesom dagen. Man kan godt forstå, når man har gået 16 km, at man har lidt brug for en pause. Torsdag var nok den dårligste dag på ferien. Og det er forkert at sige dårlig, men vejret var altså utrolig regnende. Vi var oppe på den anden side af Anaskar Lake for at se, hvordan det så ud derfra. Men det blev ikke rigtigt til så meget, fordi det regner så meget, så vi kunne simpelthen ikke gå overhovedet. Så var det. Så det var lidt ærgerligt. Men jeg kom faktisk på en idé, mens jeg var herover. Det var nemlig, at jeg tænkte på at lave en YouTube FAQ. Og jeg ved ikke, hvor mange af jer, der ser så langt, så I ved, ser det her, der sker nu. Men jeg tænkte på at lave en YouTube FAQ, hvor I stiller nogle YouTube spørgsmål, og så vil jeg besvare dem. Det kunne være sådan noget med, hvordan får jeg flere subscribers? Hvad betyder det, at folk kun ser mine videoer i et vist stykke tid? Eller et eller andet, jeg ved ikke. Jeg kommer bare med nogle tilfældige eksempler. Men hvis I godt kunne tænke at se noget YouTube FAQ på 2G1A Tutorials, så skriv det som en kommentar, så jeg kan se, at det er noget, I vil være interesseret i. Det var bare det. Yes! Okay, så i dag er det fredag, og lad mig se, fredag der skulle vi på noget ruinjagt. Vi skulle simpelthen prøve at se, om vi kunne finde en tårnruin, som lå mellem Dinkel og Anderskarvet. De navne siger jeg måske ikke så meget. Og jeg prøver også lige at finde et godt billede, lige til at understøtte det, jeg står og siger. Desværre, da vi kom hen, fandt vi ud af, at det var dels privat ejet af nogle private mennesker. Og så var det også en meget ustabil bygning, så man må faktisk ikke komme alt for tæt på. Så det eneste rigtig footage, vi har fra det, det er det, I ser lige her. Ja. Det der tårn, der er blevet ødelagt af de engelske folk, kan I ikke komme så op til, så... Ja, det kan I se, om den er stor også. I
lille bondegårdstur her. Kalder jeg et DIY fugleskramsel, lige om fiskestangen. Jeg skal også være lidt klødt. Ja, tror jeg også. Du kan godt lave det selv. Efter vi har kigget lidt på tårnet, og da vi også lige har stødt lidt på de her bondegårdsdyr, så gik vi en tur ud mod kysten. Nok det vestligste punkt i Irland, og sikkert også Europa. Det vil jeg meget vel skyde på, at det var. Der gik vi også nogle kilometer der. Måske 10. For lige at sætte det i perspektiv, så kan I herfra for Brandon se, hvorhenne det er, vi går nu. Det er måske lidt svært at fange på filmen lige her, men det der sker her, det er, at skummet nede fra havet af, det blæste op i form af sæbebobler, det her skum. Det var ret sjovt at se, men desværre det er lidt svært at få med på kamera. Caspian Border. Ej, nu kan se, det er et omvendt vandfald. Nu har jeg muligheden. Det andet her, det blæser tilbage igen. Ja, til. Det der vand, det sprøjter på. Pas på, der er en trap. Kom og vær, mand. Vi brugte stort set kun dagen på at gå på den her tur. Da vi kom tilbage, der spillede noget Terraria. Det var det. Jeg lavede ikke rigtig så meget andet. Her kan I se de her skumbobler. Og tjek lige den her ko. Den er ret... Den så ret forførende ud med de der øjne. Og jeg ved ikke hvorfor. Den er mærkelig. Men det var det, vi brugte den dag på. Der skete ikke rigtig så meget andet end det. Så videre til Dani. Dani, der skulle vi egentlig bare pakke vores ting og køre hjem til det andet hotel, som vi var på i første omgang. Så der skete ikke rigtig så meget spændende, og jeg har ikke så meget footage herfra. Okay, jeg tror Jeppe han har set nok af Irland. Og det har jeg sådan set også, tror jeg. Eller i hvert fald af Dinkelhalvøen. Gå væk, jeg vil ikke have dig med i filmen. Hvad vi dog så, var et vandfald, som var 18 meter højt herover i, jeg kan ikke engang huske, hvad byen hed, men det var ikke helt det samme som at se det i åben natur, for der var for mange mennesker, synes jeg lidt. Irland, det er et sted, man skal opleve væk fra turismen. Det er der, hvor det er flottest. Men det var det, vi brugte den her dag på, at kigge på det her vandfald. Det var lige et kort pitstop, lad mig sige på den måde. Hjemrejseturen skete på dag 10, hvor vi kort var i Dublin og kiggede på The Trinity College, som vi ser bedre fra her. Meget flotte bygninger, som det er et college, som er meget, meget velanset. Men jeg har ikke rigtig mere at fortælle derfra, fordi det er det eneste, jeg har af footage. Men der skete ikke rigtig så meget derefter.
Så det var slutningen på denne lille rejseblog, jeg havde til jer. Jeg håber, I kunne lide det. Og så vil jeg ellers være på bådferie. Jeg tager på bådferie lige om lidt, og der er nok ikke så meget spændende at se, fordi det mest er jo bare vand, kan man sige. Men jeg kommer hjem søndag, mener jeg. Så nu er I klar over det. Og så vil jeg selvfølgelig fortsætte med at lave videoer igen, for der får jeg forhåbentlig tid. Så tager vi så med, og I må have en rigtig god dag.